Halløjse folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing, og whoop fucking whoop, vi skal spille noget mere Prison her på GiantCraft.dk-serveren. Whoop fucking whoop, lad os se at komme af sted. Jeg har været nede og fyldt helt op med LSD her, så det skal jeg ned og have solgt. I må undskylde, at min stemme den er lidt underlig, men jeg døjer lidt med halsen her i de her dage, men det håber jeg, at I er med på. Jeg håber ikke, dem her, de følger efter mig. Lad os se. Folk, de har virkelig været flinke til at ikke at slå mig ihjel. Og det er sådan, jeg skal pris på. Fuck, hvor er det lækker. Men i hvert fald, jeg skal simpelthen bare ned og have solgt det her. Det gør jeg nede i Obsidian. Og vi skal passe lidt på. Se, der render en masse her. Det er som om, de ikke kan se mig her. Nå, men anyways, lad os komme i gang. Det bliver skihamrende godt der. Lad os prøve at se her. Vi er i Obsidian nu. Her, hvor vi kan sælge. Og det ser ikke ud til, at der er nogen dernede, så jeg tror bare stille og roligt, vi prøver at gå derned af. Lige hold shift ind her, sådan, så man ikke kan se navneskiltet så nemt. Ja, det ser fint ud. Og så er det ellers bare ind. Jeg har 16 millioner lige nu, eller 16 milliarder undskyld lige nu, og jeg mangler en 34 eller et eller andet, så jeg håber lidt på at kunne få nok i hvert fald til at kunne rank op. Jeg håber det i hvert fald. Hold da helt op. Men lad os se her. Bum. Sådan der. Vi mangler stadigvæk meget. Er du der ved mig? Hold da op. 19 milliarder er vi oppe på. Hvis jeg trykker rank up, så mangler vi altså stadigvæk 30 milliarder. Så ja, igen, så er der ikke så meget andet, end at bare komme i gang med at arbejde. Jeg har faktisk ikke lyst til at gå ud i PvP-minen. Jeg ved, der er mange penge at hente derude, men jeg ved også godt, at jeg er ikke dygtig nok til at kunne slås mod folk derude. Så det er sådan lidt... Det er lidt nederen. Så derfor så vælger jeg at gå ned i Giant-minen her, som jeg fortalte om sidst. Nå, okay, det må jeg så ikke mere. Okay. Ja, så jeg tror bare, vi går ned og passer vores ting, så. Boom. Sådan der. Yes, og det kører jo bare stille og roligt. Har en masse her. Bum. Så det gælder bare om at samle alt sit coke op, og så bare få det samlet og få det solgt. Og sådan der, så har vi... Vi fandt lige lidt mere, så nu gælder det simpelthen bare om at komme afsted igen. Og ja, altså mere, så det er der sgu indtaget ikke i det lige for tiden. Det er også derfor, jeg er sådan lidt... hvad fanden skal jeg finde på i prison? Men... Det er sgu lidt svært at opfinde den dybe tallerken hver gang. Men må ikke, vi kommer i mål på et eller andet tidspunkt. Bum, så har vi simpelthen fyldt op igen, så lad os gå ned og se. Sidste gang, der tjente jeg omkring 3 milliarder på det. Så det er faktisk lidt spændende at se, om det kunne lade sig gøre endnu en gang. Så vi løber lige forbi her. Se, de står bare og venter. De er nogle kusser. De er nogle kusser, de står bare og venter. De er simpelthen forfærdelige. Nej, men det der sådan er planen, det er, jeg tror, at vi smutter ned i Obsidian. Efter at vi har solgt selvfølgelig i Obsidian, dog. Og så ellers, så prøver vi at se, om vi ikke godt kan få ranket lidt op. Jeg er faktisk lidt usikker på, hvad rang der er næste gang. Den kan vi i hvert fald lige prøve at kigge forbi skiltene derude næste gang. Men nu er vi fremme igen, og igen vil jeg lige at passe lidt på. Bare skøn ind og selv, ind og selv, ind og selv, ind og selv. Og satan da. Kom så. Ej, hvor det sælger godt det her. Bum. Val. Bum. 21. Rank up. Bum. Vi mangler simpelthen 28, næsten 29 milliarder til. Vi ranker op i Netherrack. Ja, rip. Men ja, 29 milliarder. Der kan vi lige så godt gå ud og lave noget legit arbejde her. Selvom jeg er ikke meget for det. Men sådan er det jo nu engang. Jeg kan ikke engang huske, hvad det er for en, jeg har her. Jeg har fået en vild pickaxe her. Og det går virkelig stærkt, når jeg er inde i Obsidian. Men i hvert fald, gutter, husk nu, hvis det er sådan, I sidder og tænker på, hvad for en IP det er. Så i stedet for at skrive det ned i kommentarerne, så står det altså lige nede i højre hjørne hernede. Og det er altså bare GiantCraft.dk, der er IP. I hvert fald, jeg er fremme nu, og ja, jeg tror bare, det gælder om at få minet en masse hurtigt. Wow. Og det ser ud til, at der er lidt problemer, eller hvad?
I don't know. Men i hvert fald, vi miner os derudad, og så ser vi, hvad der sker. Jeg kan ikke mine dem her, simpelthen. Hvorfor kan ikke det? Nå. Ja, okay. Men i hvert fald, jeg giver den i hvert fald bare gas og miner det, som jeg nu kan. Og så må vi se, hvad det bliver til. Sådan der. Der var simpelthen en mindre boks, og det tog lidt tid. Det ser ud til, at dem her grønlige sten, som min texture pack har valgt at døbe dem, de kan ikke rigtig mine, så der kommer en masse fejl her, som I kan se. Sorry, you can't use that here, åbenbart. Jeg ved ikke lige, hvad der sker, men i hvert fald, jeg fik fyldt helt op med obsidian, så det er bare tilbage til shoppen, som er her. Nu skal lige passe på, når han ikke ser mig. Sådan der. Tilbage, få solgt det her, og så se, hvor mange penge vi har, og så giver vi den ellers bare gas derfra. Ser ikke ud til, at der rigtig er nogen celler ledige heroppe. Det var det træls. Det kunne ellers være fedt lige at lege ind for en dag, og sådan man kunne vise dem frem, men desværre, så er der ikke nok. Sådan der, vi er simpelthen fremme her, og lad os lige prøve at se. Jeg tror, det sælger rimelig godt, det her faktisk. I hvert fald, når man tænker på, at det kun er obsidian, vi har med at gøre her, så tror jeg faktisk, at det er okay. Hvad, så næsten 22 milliarder. Det vil sige, det er sådan lidt hip som hop, om vi går ned og sælger kul, eller hvad vi gør. Jeg tror, at... Og dyrkoke, det giver nok allermest, men der er eddermame også meget ventetid, når det er. I hvert fald, spawn, let's go. Lad os kigge på rang og alt muligt lækkert, hvor langt vi er fra målet her. Så vi er nemlig i obsidian, og vi mangler kun netherrack og endstone, og til den tid er vi fri. Men lurer mig ikke, om de her ranks her, de er lidt dyre. Men ja, gutter, i hvert fald, det har været en fornøjelse, og det har været en fornøjelse at mine og sælge coke for jer. Det kan jeg godt lide. Husk nu, hvis du kan lide videoen, så giv et lille like, og så håber jeg ellers, at vi ses snart igen. I hvert fald, indtil næste gang, folks. Hej hej.